du ikke hjemme med en tegne juletræ? Jo. Dem, der ikke har råd til at købe gaver, jeg vil gerne give dem penge og lidt mad. Uanset hvor mange penge det koster. Jeg skal lige vente, om jeg kommer til at lave en hele vejen. Alle fortjener jo en gave, selvom man ikke har været så sød. Sådan. Jeg er færdig. Så det er bare sådan virkelig sød for dem, som ikke kan holde jul. Det er meget flot. Man kunne spørge nogen, om de havde lyst til at være med til at holde juleaften. Det er jo ikke sjovt at holde jul, hvis den anden ikke er glad. Alle skal have en god jul.